Jeg synes, at det er på tide, at vi skal have et mundret øjeblik, og derfor synes jeg, vi skal sige goddag og velkommen til Kiam. Ja, yeah, Kiam! Det er Kia, og det er sådan, at når Kia går ud og ind af Pjavrets dør, så skal hun have trøje på. Men i stedet for at gå ud på scenen for, foran folk, så kan vi godt få en tæt af trøjen af. Sådan der, yes. Så er vi jo på det niveau, som vores lytter godt kan lide. Og det er jo sådan, at, at Kia, du har jo altså mærket denne her berømmelsens helt, helt sure kerne. For der stod noget i BT forleden dag, som du var meget utilfreds med. Hvad var det, det var? Men der stod, at I ikke kunne lide mig. Nej, det passer. Vi elsker dig, Kia. Det er citatfusk, det er løgn, ja, det er dårlig journalistik. Jeg tror, ham Jan Eriksen har drukket en nat på den. Hvad tror du? Det tror jeg. Godt, Kia. Kia, jeg. Nu skal du høre her. Vi har en lille konkurrence, vi laver i dag, der hedder 1, 2, 3, bakketrol. Og vi skal høre, og det er en form for dåseskjul, kan man sige. Og vi skal høre, om du vil være med på lejen. Det, der går ud på, ja, det er, nu skal du høre her. Kan vi få dig til på et eller andet tidspunkt at skjule dig uden bukser på i stedet for bakken? Og så sender vi nogle enkelte folk ud og leder efter dig. Og den, der kommer tilbage med dig uden bukser på, vinder en præmie. Jamen, det kan du tro. Det vil jeg gerne med dig. International koncept. Præcis. Og 1, 2, 3 bakketrol bliver afløseren til Hubertus jagthode, ikke? I stedet for at sende en skide rev afsted, så sender for helvede en dame uden trusser på afsted. Det er da meget mere spændende, du. Og så trudte I et horn og sendte en masse fyre med røde jakker. Ja, for så skulle, I se mig uden asme ride på en hest. Det kan jeg godt fortælle jer. Hvis der var nøgen damer i dyrehaven, og man bare måtte jage dem fuldstændig vildt i en rød jakke, så ved jeg, hvem jeg trækker vejret, mens jeg redde rundt på en hest. Det kan jeg love jer for, du.